Om vi er ved at hvad? Er vi ved at være der? Ja, prøv lige at se, hvor godt det ser ud nu her. Ja. Så nu skal vi bare have fejret ham her rigtig godt i dag. Ja. Glæder du dig? Det gør jeg i hvert fald. Glæder du dig også, Morten? Jeg glæder mig også. Det bliver rigtig fedt. Jeg håber far, han holder ud på trods af influenza. Hej, tillykke til far. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Hej far, stort tillykke med fødselsdagen. Der er kommet mega mange mennesker nu, så jeg håber, at du er tilfreds med antallet. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Med de 60. Hej Jens Axel, det var en dejlig dag i dag. Der manglede lige lidt jægerbums, så det håber vi godt nok, du får styr på til på lørdag. Hej hej. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Jeg siger tillykke med fødselsdagen. Ja, må vi gøre det sammen? Ja, det må vi godt. Skal vi sige far? Er du klar? Er du klar? Jeg er altid klar, Hans. I dag er det Jens Axels fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke. Tillykke, Jens Axel. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Ja, tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Det er nemt at se, at det er hvem der er mor til de piger der. Og de er heldigvis faldet ud efter hende. Jamen, tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Vi skåler alle sammen. Har du en fur klar her? Ja, vi kan godt starte. Jeg har en mor, sådan vi prøver at holde lidt igen, men du prøver at lade mig gå. Jeg har lige været spise chokolade. Selvfølgelig er hun det. Jens Axel, tillykke med de 60 år. Og nu har du også fået det gin, som du allerede har drukket en gang. Så der er noget. Og vi glæder os til at fejre dig i dag. Og jeg pynser lige på, om ikke du lige skal have en lille tale med os i dag på den erhvervsmæssige del. Hej Jens Axel. Stort tillykke med din 60-års fødselsdag. Det er fantastisk at være samlet omkring dig her i det gamle bryghus i Ølgod. Det er fantastisk. Mange dejlige mennesker, du har samlet her. Stort tillykke med det. Jamen, tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Stort tillykke. Og vi ser frem til... Ja, tak fordi vi kom, og tak for editionen. Vi ser frem til fortsat godt samarbejde. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Stort tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Jeg var hurtigt. Ja, tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Jeg håber, du har en rigtig dejlig dag. Tillykke med fødselsdagen. Congratulations, happy birthday. Tillykke, Jens Axel. Det er en fin arrangement. Nu må du have en god dag, ja? Ja. Tillykke. Og Claudia og Henrik her. Ja. Nu, jeg har sendt den der tillykkesskilt der, den har jeg lige et billede af, når vi har været på skiferie. Mig og mine døtre her, så det kan vi lige kigge på. Det kan vi lige snakke om senere her. Ja. Hej far. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Tillykke med fødselsdagen, far. Og så fint, så griner de bare mig alle sammen. Tillykke, far. Mega fed reception. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med dagen. Tillykke til Jens Axel. Og hele din familie derude på Fodboldgård. Tak for alt det, vi har nødt ud ved jer. Sammen med jer. Og fordi I altid tænker over os. Tak til jer alle sammen derude. Hej. Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Glæder os til på lørdag. Jamen hej, jeg har taget Alfred med. Held og lykke, de gamle røvhul. Nej, nu snakker vi lige ordentligt, Alfred. Nej, vi gør sgu han er et gammelt røvhul af han. Jeg beklager. I kender ham jo, sådan er han altid, når I er til fødselsdag. Hej Jens Axel. Tillykke med de 60 år. Og tak for den gode samarbejde, vi har haft indtil nu. Og håber, vi får mange fremover. Tillykke. Hej Jens Axel. Rigtig hjertelig lykke med fødselsdag. Og tak, at vi er med til at fejre dig i dag.
Hej Jens Axel, tillykke med de 60 år. Vores yndlingsfætter. Hjerteligt tillykke fra hjertet. Tillykke. Vi glæder os til at fejre dig både i dag og på lørdag. Tillykke. Så skal man bare sige tillykke til sin yndlingsfætter. Ja. Tillykke, Jens Axel. Du ved jo, hvad jeg tænker om dig. Det er så dejligt. Du holder fødselsdag. Hej. Ja, hjertelig tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Fantastisk, at du også kommer ind i 60'er-klubben. Vi har rigtig glædet os. Knus, storesøster. Hej. Tillykke, Jens Axel. Det er fornemt, vi skal inviteres 2 gange. Og vi glæder os allerede til på lørdag. Og tak for super underholdning. Kæmpe stort smykke, fætter, med din 60-års fødselsdag. Du er sgu en dejlig god at være sammen med, og altid i godt humør. Kan du fortsat have en god dag? Hej Axel, tillykke med fødselsdagen. Dejligt, du kan se os. Fantastisk underholdning. Og godt, du fik overstået lidt af hurra fra morgenen af. Det må være noget hårdt for alle børnene, og så mange hurraer til dig på én gang. God dag. Vi ses på lørdag. Ja, det er godt nok, at vi skal snakke, men vi ikke engang få madro. Altså, det er da utroligt. Men tak for mad. Tak for mad, og skal vi sige det i kor? Tillykke med fødselsdagen, Jens Axel. Og du indhenter, har jeg sagt en gang. Det går stærkt. Og vi glæder os til på lørdag, og der går vi godt nok til en. Ja, bestemt. It's a happy birthday. We wish more birthday to come, and we wish you all the best, and enjoy your birthday, and enjoy your day. Congratulations, JXL. So I hope you have the best birthday than ever, and I wish you have a news. Oh, and you getting more stronger, maybe it's just, and wish you have the best day and a lot of memories. So yeah, congratulations. I wish you happy birthday, Axel. You've been so good, so wish more years for you. Yeah, and I hope you enjoy your day today. Happy birthday, Axel. We really appreciate the day. We wish you can enjoy the day very good, and we wish you more years ahead with good health. Congratulations. I know mine is not good, but I just want to say, I hope you, in the future, you can say, wow, perfect. Thank you, and happy birthday. Hi, Jens Axel. Your birthday has been wonderful. Skål. You have a good one. Enjoy. Make it worth your while, and more blessings follow you and your family, of course. Yeah, happy birthday. Have a good one. Hi, Axel. Happy birthday. Wish you all the best and more birthday to come. I think that's it, yeah. Tillykke med fødselsdag, Jens Axel. You look the same how I see you last time in 2019. Actually, 2018. A little bit change on the constitution, the belly, but you are look the same. And I wish you all the best. Tillykke med 60 års fødselsdag, Jens Axel. Og tak for den gang, du har taget os og fik lov til at arbejde for dig og lære rigtig mange ting. Du er en del af vores liv. Hils mange gange fra vores familie. Hej Jens Axel, det var en dejlig dag i dag. Der manglede lige lidt jægerbums, så det håber vi godt nok, du får styr på til på lørdag. Hej hej.